Hejsa. Jeg har en gammel Honda CB6,5, som har en meget, meget grim lyd, og jeg aner sgu ikke, hvad fanden det er. Så jeg tænkte, om der var nogen af jer, der havde en idé om, hvad fanden den fejler, for det lyder sgu ikke særlig godt. Og som I kan se, så har den også svært ved at gribe hernede. Ikke skide godt. Indimellem så kan den gribe ordentligt fat, men der sker stadig ikke en skid. Er der nogen, der kan hjælpe mig?